ACK, Skive IK. Jeg spiller med U9, og jeg går til FCM, minilicens. Jeg elsker fodbold, og gerne vil træne meget ekstra. Fordi jeg går til FCM, minilicens, er fordi jeg vil have nye kammerater, og jeg synes træningen er sjov, og lærer en masse. Hej, mit navn er Henrik. Jeg står i spidsen for minilicens Nord, som er et træningstilbud til de yngste spillere i FC Midtjylland. Jeg elsker at komme ud og være sammen med unge spillere, som kommer uge efter uge med ild i øjnene og fuld gas, og det er uanset vind og vejr herover vinterperioden. Det giver oplevelser, det giver bekendtskaber, fællesskab og stor glæde at være ude på verdens bedste legeplads, nemlig fodboldbanen. At være en del af FC Midtjyllands store fællesskab, det er også super fedt. Så hvad end du er spiller, forældre eller træner, så er de bedste anbefalinger herfra. Hej, mit navn er Theo, og jeg går til minilicens Nordområde. Og det er sjovt at gå til minilicens, fordi vi får nogle gode træninger og nogle gode øvelser, og vi får nogle gode skud på mål, og vi får nogle gode kampe mod hinanden, og vi bliver bedre til at drible og kalde på hinanden, og vi får bedre til at aflevere til hinanden, og så får vi også nogle gode venskaber. Hej, jeg hedder Morten Finder og er far til Andreas, som var med i klippet her. Vi har valgt at tage Andreas med til FCM minilicens klubsamarbejde, fordi vi gerne vil give ham noget ekstra træning, nogle ekstra oplevelser. Og de oplevelser, han får ved minilicens, synes vi er fede. Han får 30-35 træninger på en sæson. Han får en masse nye kammerater og nogle nye træninger. Han får en tøjpakke for Nike, en fodbold, nogle oplevelser på MCH Arena med Superliga-fodbold for FC Midtjylland. Så kæmpe varme og anbefalinger herfra til klubsamarbejdet og minilicens.